Det er altså ski animatorisk. Manual slide. Og closing. And I think this looks like vertical in a way. Wow. Oh, leveling. Here's another value, very basic. Nej, the upper floors does not work. Det är rätt va? Ja. Take a cab view. Der er 2 knapper, ja. Men de er også etage lige der. Nå, men der var knapper helt op til... Ja, jeg ved ikke, hvor langt op er. Ja, men det er fordi, den er jo hørt til vores område, så derfor så kører den kun til kælderen. Når det ikke var for sent, skal vi se, hvad der står her. De er bare kørt ud, så trækker den helt ud, og så kører det. Tree built 1960. Ta en till titt på knapppanelen. Focus. Vill han inte fokusera? Nej, det vill den inte. Shit, kamera. Vill din fokusera? Den fokuserar fint. Endelig fokusera. Now I focus. Epic. Det er bare så åbne her. Ja, det er bare lukket, så kan man også få den. Ja. Ved I, om den der knap her virker? Det gør den ikke. Nå. That's it. Ja.